Skal vi ud og gå, Mikkel? Ja. Er du klar? Ja. Kan du komme ned deroppe? Måske. Nej. Hej Mikkel. Nej. Kan du finde blomst? Ikke lige nu. Der er ingen. Er der ingen blomster? Nej, Nå. som jeg ikke kan se lige nu. Det er det højt. Hvad? Ja, Hvad er det? det er højt. Okay. Jeg tror, vi klarer det. Jeg prøver at tænke på at kælte med den her. Det er også fedt. Har du prøvet det? Ja, det har jeg faktisk. Mm. Men det gør også sådan lige ondt. Hvor? Numse. I numsen? Ja. Ja, det kunne jeg forestille mig. Mikkel, har du pillet udsigtstårnet ned? Nej, Hvorfor ikke det? på grund af det var allerede ødelagt. Nej. Så der kommer et nyt op på et tidspunkt? Det tror jeg. Det håber vi. Jeg skal lige høre, Mikkel. Ja. Gælder det også, hvis nu vi finder Det gør noget, faktisk. en blomst på et træ? Okay. Okay, det er godt. Lige nu går vi ned til en af legepladserne hernede. Der er der normalt mange blomster Okay, dernede. det må vi lige ned og kigge på. Kan vi komme igennem hernede, tror du? Ja, det må jeg vist ikke. Ja, det må vi se. Ellers er bare lade det lige sige her. Det er jo nemt nok.